Velkommen til KMD's bud på kommunernes sygedagpengesystem. Her vil vi vise prototypen på funktionaliteten, som vi har tænkt den. Denne video gennemgår en sags bevillinger, i dette tilfælde Lisbeth Weigårds sygefraværssag. Her kan man se, at vi befinder os på bevillingen for arbejdsforhold 2 ud af 2 hos Skjern Fjernvarme. Under bevilgede ydelser kan man se, hvilke ydelser der er bevilget og hvem betalingsmodtageren er. I dette tilfælde er der bevilget ydelser til Lisbeth selv, da der ikke er nogen arbejdsgiverperiode. Under beregning kan man se bruttoberegningen uge for uge, samt den gældende arbejdstid per uge, timesats, om der er delvis genoptaget arbejde, om der er søn- og helligdage, feriedage eller manglende berettigelse. Effektueringsplanen viser udbetalingsfrekvensen, i dette tilfælde månedligt, samt dispositionsdagen. Her er det sidste torsdag i måneden. Det er også muligt at se, hvornår næste udbetaling finder sted. Dette er afslutningen på videoen om en sags bevillinger.